Hej, mit navn det er Freja, og jeg laver de her videodagbøger hver dag i ugen for at hjælpe og sikre, at jeg kommer tættere på min mål, at jeg holder snuden i sporet. Så det, der skete siden sidst, det er, at jeg har kontaktet FOF, som er med på at lave noget med noget live tv-køkken. Og planen er så, at jeg i den her kommende uge skal lave nogle test med nogle af mine venner og veninder. Og så, når jeg har gjort det og set, om det virker, så prøver vi at køre det op. Så, yes, det var det, der skete sidst. Hvad var det mere, jeg havde sat mig for? Jo, jeg skulle lave studie, det blev lavet. Nu er jeg klar til at lave flere af de her videoer. Og jeg har ryddet lidt op på min hjemmeside. Ja, så alt i alt så har det faktisk gået rigtig godt. Jeg har virkelig fået startet op på nogle forskellige ting. Og jeg har fundet to deltagere til at prøve det her Zoom-TV-live-køkken. I dag vil jeg rigtig gerne ringe til LOF og spørge dem ad, fordi jeg snakker om, de godt kunne tænke sig nogle videoer, hvor jeg laver altså mad alene i køkkenet, hvor man kan følge det. Og så vi måske laver en serie på 6, som de så kan sælge. 6 forskellige videoer. Ellers så havde jeg tænkt mig, at jeg skal lave videodagbog. Det er jeg i gang med nu. Og så har jeg skrevet en liste her, hvad mere skal. Jeg skal have fundet en rigtig god opskrift på røde linser. Fordi jeg i går skrev ind på min hjemmeside noget, der hedder, jeg har sådan en side, der hedder Basiskøkken. Og der har jeg så skrevet om røde linser, så jeg kunne godt tænke mig at linke til en eller anden opskrift, der bare er sindssygt god med røde linser. Så det skal jeg have fundet. Og så kunne jeg godt tænke mig, hvis jeg kunne nå det, at lave en til. Skriv om en eller anden, et eller andet basisprodukt, som jeg også bruger. Så ja, jeg tror faktisk, det var planen. Så er der vist ikke mere på tapetet, fordi jeg skal også lige ned i syn og lave lidt med de her visirer, som vi arbejder på lige for tiden, mig og Brian. Hvordan jeg har det inde i, jeg er altså sådan lidt nervøs lige inden jeg skal på at lave den her video. Og inden jeg starter om morgenen, så kan jeg mærke sådan en modstand på det. Men lige så snart jeg siger, at det bliver jeg nødt til, jeg har lovet, at jeg laver en video. Så når jeg kommer i gang, så bliver jeg rigtig glad. Så det er positivt, virkelig positiv udvikling. Jeg glæder mig til, og også lidt spændt på, jeg tror, jeg har sådan en lille en i maven, der siger, kan jeg vide, om det nu fortsætter? Altså, kan jeg vide, om jeg nu kan holde til det, og bliver ved med at lave de her videoer? Men vi ses. Nu har jeg lavet 2, så yes. Men vi ses. Hej.